Hej, jeg hedder John, kommer fra Ergon.dk. I dag skal jeg præsentere jer for ikke mindre en verdensnyhed fra Gamo inden for knækløbsfjedergevær. Men lad os lige vende tilbage til den om et øjeblik. Jeg vil lige fortælle lidt om Gamo først. Gamo det er Europas største producent af luftvåben. De er lokaliseret i Barcelona i Spanien. Når de producerer luftvåben, så gør de det ud fra 3 kerneværdier, som hedder innovation, kvalitet, sikkerhed. De har i mere end 50 år produceret luftvåben, så de ved, hvad de har med at gøre. Alle våben, der forlader fabrikken, er naturligvis kvalitetskontrolleret. Lad os komme tilbage til verdensnyheden. Gamos Replay 10 Maxim. Og verdensnyheden, der er i hvert fald magasin her, kan man sige. Fordi det er første gang, vi ser et 10-skuds magasin på et knækløbsfjedergevær. Så den er jo semi-automatisk. Tryk ned, udtag magasinet, sæt de 10 hagl i, ned igen, tag et ladegreb, op og sigte, afgiv skud 10 gange. Ja, selvfølgelig skal du tage ladegreb hver gang, før du afgiver skud. Den kan skyde 305 meter i sekundet med blyhagl, op til 386 meter i sekundet med såkaldte powerhagl. Geværet er udført i syntetisk materiale. Der er grip på forskæftet, der er grip ved pistolskæftet, som der gør, at du har et rigtig godt grip, når du skal op og tage afgive skud. Den har dobbelt kindpude, og det betyder, at du kan anvende luftgeværet både som højre og venstre skytte. Kæmpe fordel. Shockwave absorber klodser i den støddæmpende bagkappe kan udtages, dæmper op til 70% mere rekyldæmpende end andre, som ikke har den type. Lyddæmperen er Gamos teknologi Whisper Maxim, reducerer lyden op til 50%. Aftrækkeren er en CAT-aftrækker, Custom Action Trigger, hvor du ved hjælp af de skruer, der sidder bag ved aftrækkeren, kan regulere aftrækkerens tryk og vandring. Manuel sikring foran. Sigtekikkerten er 4x32, 4x fast zoom, 32 lysindfald på deres helt unikke nye Recoil Reducing Rail. En todel rail, hvor der er ligesom klodser herinde, som der gør, at når du afgiver skud, så bliver rekylen næsten 100% absorberet og minimerer eventuelt skade på kikkeren. Replay 10 er i min optik en revolution inden for skydning med super sjov skydning inden for knækløb og fjederluftgevær. Vi ses på Ergon.dk.